Her står jeg ved vores Isabella foldebord. Vores Isabella foldebord fås i to forskellige størrelser. Den fås i en 80-120, og så fås den i en 60x120. Foldebordet det er perfekt til en kamplet, autocamper, campingvogn, hvis man vil lige have den med sig med et ekstra bord, eller man ikke har så meget plads i campingvognen, jamen så er foldebordet faktisk rigtig, rigtig fint. Det fylder ikke alverden, når det er pakket sammen. Den måde, man lige pakker det sammen på, det er, at man lige lægger det ned her en gang. Så er der lige et par knapper her, vi lige skal have trykket på, og det samme i den anden side. Sådan her. Og så skal vi lige have løftet her, og så kan vi sådan set lige lægge benene ind i, så passer de faktisk lige ind i bordpladen her. Sådan her. Og så kan vi klappe bordet sammen. Så kan man godt se, så fylder det ikke alverden, sådan et bord her. Vægten på bordet er sådan cirka 7 kilo, så det er heller ikke rent vægtmæssigt, at er der heller ikke meget at tage hensyn til. Og så fylder der selvfølgelig sådan en fin taske med til sådan et bord her, som man lige kan sætte på her. Ned omkring her. Vender vi den lige om. Og så lyner vi det lige. Og så kan man sagtens have tasken, eller sådan et bord her liggende. Så er det beskyttet i tasken her, om det står i garagen på autocamperen, i magasinet på campingvognen, eller hvor man ellers har sit bord liggende her, jamen så er det fint beskyttet i sådan en taske her. Og let at transportere er det også. Og som sagt, så vejer det kun 7 kilo. Så det er foldebord fra Isabella A.